sex over det hele. Der er noget sådan noget fisset over det, altså legit sådan der. Den er også uskyldig nok til, ja, at de små børn bare sidder med en brækjus, ja, ja, og sådan. Mm. Hvis jeg skal tænke på sommer 2022, så er det helt klart blæst og juice. I starten, da jeg hørte nummeret, var jeg sådan, at det her nummer er lidt irriterende. Jeg sad på vej hjem på bagsædet af sådan en bil med massive tømmermænd, og så kom den her sang på i radioen, og det var bare virkelig ikke det, jeg havde brug for i den situation, jeg var i. Men man kunne bare ikke undgå nummeret, så man lærte jo ligesom at elske det. Så er man på vej i 7-Eleven, så åbner døren. Agnete, Sofie og Freja og Mathilde. Så tror du, så går du sådan en tur ned ad gaden og tænker sådan, nu skal jeg ikke ind i en butik i dag, så kører der en bil forbi der. Simone og Fie. Blachman vil helt sikkert gerne have den gruppe med, ja, i X-Factor, tror jeg. Vi skal lige have det her ud af verden. Hvad er det for noget juice? Er det pussy juice? Er det juice? Juice. Den handler om at suge safterne ud af en kvinde. Ja, det tror jeg altså også. Conilingus. Det er en latinsk betegnelse. Hvad? Oh, det vidste jeg ikke. Ikke siges med alligevel, tænker jeg. Altså, det er jo hipster-udgaverne sydpå med bro. Ja, fuck! Det var en kvinde, der bare synger om kærlighed. Ja. Og, nu vil hun ikke og nogle andre ting. Og der er Nora på et tidspunkt. Hun er iraker, ja. Ja, ja, okay. Ja. Det der. Ved du hvad jeg tror? Hvad så? De har taget de 8 mest populære pigenavne. Alle, der hedder Agnete, er sådan der, det er min sang. Så er der 8 pigenavne, hvis ejer af de pigenavne, der synes, det er deres sang. Det er genialt. Det er et pyramidespil. Det er et pyramidespil, præcis. Men den er sådan meget 2022. Der er lidt sådan bisexual exploration tema. Det er jo ikke sådan en I kissed a girl and I liked it, som er jo en sang, der er skrevet til at tænde det mandlige køn. Jeg tror allerede, de har tænkt love is love. Det er ikke så fucking kedeligt, som det altid har været om en eller anden fyr, der skal score en eller anden dame. Ja. På overvejelse en helt ny generation, de vokser op med, at det bare ikke er så heteronormativt. Det synes jeg bare er ret fedt. Vi har med at gøre her en form for dansk disco-renaissance slap bass. Ja. Jeg synes, det er gode vibes. Jeg synes, den her sang her kan du sagtens smide på til en fest, uden at man bliver sur på sangen. Hvilken fest? Enhedslisten? Det lyder jo ikke så sådan forproduceret. Forstår du, hvad jeg mener? Nej, det lyder mere organisk på en eller anden. Det lyder organisk, ja. Det lyder autentisk. Det er sådan øvelokal-agtigt. Ja. Jeg er bare glad for, at hendes stemme har fået lov til at sådan trække vejret og være lidt fokus, fordi jeg synes, hun synger rigtig godt. Jeg har prøvet lidt af hver. Jeg har set, hvad der var. Jeg blev træt af de fleste, som er glad for mig. Det er sådan en lidt girl next door-agtig, stille og rolig stemme. Ja, hvor den ikke er autotunet super meget. Fire in me! Sådan. Nå, det er ikke brug det der klip, ikke? Fire in me! Hun kunne sikkert lave ASMR eller være terapeut eller sådan noget. Det er virkelig... Det er en rar lytteoplevelse. Jeg kan totalt godt forstå, hvorfor de valgte lytterhittet til P3 Guld. Fordi alle endte jo med at synge med på det. Alle elskede det. Vi er nogle kæmpe suckers i Danmark for noget, der er lidt sådan... Lidt... Ja, okay. Ja, altså, jeg kan ikke forklare, hvad det er. Det klasse røvbad. Det, ja. Ja. Den her disco-funk-revival, Bruno Mars for eksempel, eller Calvin Harris, det er enormt op i tiden. Det er bare som om Danmark gør det 300 år efter Dua Lipa. Hvornår har Danmark sidst været foran med noget som helst? Jeg vil gerne bede dig om at komme et eksempel på det. Porno. Ja, okay. Jeg har smagt mod det hele, du er den eneste, jeg vil have. Super juice, super juice. Jeg vil gerne sidde og pege på videoen. Klik der. Åh, det er dårligt.